rødgrøder, det er Peter her sammen med rødgrødbanden, eller en del af os. Vi er stadigvæk Jeppe og Morten og Ras, og jeg kigger på de forkerte personer, der var det, så det var meget fint. Men der er Jeppe, og så kigger du på mig, og Morten, og så kigger du på Ras, og der er Peter. Nå. Men vi fortsætter, hvor vi slap med, hvor vi skal Mother's Day i sidequest. Vi skal finde Kati. Åh, oh, han er ikke her. Så må det være det sidste. Selvfølgelig er det altid den sidste, for hvorfor ikke? Ja, why not? Oh. Ja, bange på. Vent lidt. Er der? Hvorfor har I sådan nogle sindssygt awesome våben der? Nej, her mor. Inden lige åbner. Her. Sorry. Nej, det er okay. Nobody happy. So you better make mama happy. Gazi. Me too. We have the same name. Are you from the video store? No, my name's Crane. Crane? Crane rhymes with train and brain and sane and grain and rain and plane and the other kind of plane and Can I come in? That's good. No. Wow. And it's the most important day of the whole world. Are you from the video store? Why do you keep asking me that? Because you're supposed to bring my movie about me. It's called Charlie, and it's all about me, and how smart I am. Look, Gazi, if I bring you your movie, will you let me come in? Sure. Altså, rime. Then you can watch with us. It is Mother's Day, and if Mama ain't happy, nobody happy. Oh, and she also wants chocolate. Mama wants chocolate. No, wait a minute, chocolate. That's too much. Don't argue with Gazi. It doesn't work. That's what the drugstore people say. That was the drugstore people say. Nå, så vi skulle hvad var det vi skulle finde hans movie, Charlie? Nej, men jeg opgraderer bare lige min ene hammer her. Kan ikke gøre det. Så får du den ikke. Men hvordan kan man opgradere F6? Upgrade. Okay. Men hvordan kan man se, hvad man kan opgradere den med? Altså sådan... Altså du kan se, der står faktisk en linje, hvor der står Weapon Upgrades. Lige nu har jeg noget, der hedder Assassin, og en, der hedder Enforcer. For eksempel. Jamen, hvor fanden ser du det henne? Hvis du ikke har noget, hvor der står Weapon Upgrades, så har du jo ikke nogen Weapon Upgrades. Og det er en under Inventory. Altså der... Det er en under Craft Parts. Men man tager våbning, og så trykker man F6 for at få upgrades. Altså det er ikke under Craft Parts for mig, det er under Weapon Upgrades for mig. Der er noget, det er en menu, der bare hedder Weapon Upgrades. Det er nogen, man finder engang med den. Hey, prøv at se, hvad jeg lige har lavet. Måske kan man crafte den senere. Mm. Altså, hvorfor er den ikke på? 2 sekunder. Hvor var du tændt din lommelygte? Nej, jeg tændte min lommelygte, det er sådan fejl. Men se, jeg har lavet sådan en her. Get the special box of chocolates. Jeg skal lige se om jeg har nogen. Ja, jeg har lige en skill. I'm on top of the world. Jeg har faktisk også en skill der. Nå, hvad vil jeg have? Jeg kan gøre sådan til at få get 10 på sådan en bedre shopping ting Charles eller det der healing ting Charles. Jeg kan være ham, der køber ting til os egentlig, så gør det lidt bedre der. 10% bedre. Altså, vi kan jo ikke share penge. Vi kan ikke share pengene, Peter. Goddammit, det skulle jeg tænkt over på før. Men det var en sød tanke. Ja, ikke? Men du må mere end gerne bare bruge dine penge på mig. Hvorfor slider det her zombie ikke noget? Det er 10% bedre end nok. Der hvilken vej skal vi? Lad mig lige kigge. Vi skal... Udenom kan vi gå, vi kan også gå igennem. Skal vi ikke gå udenom? Det her sted har vi jo ikke opdaget. Jo, den er stuet. Han har en hammer med. Giv mig den. Ja, så er jeg. Hvorfor kan jeg se halvdelen af den? Kan du være med at stå og stige på den samme zombie-dreng? Nej, det var bare fordi, jeg kunne se halvdelen af den. Altså, jeg kunne se dens knogler. Som sådan... What? Slow motion! Hvad var du ved at sige, Ras? Når du stunner. Når man stunner? Ah. Der var sgu da en zombie, der lige fløj over i mig. Jeg ved ikke engang se, hvor den var. What the fuck? Keep looting. Peter, jeg tror, den er død. No. Den er ikke død. Er du læge, måske? Ja. Det værste er, lige da du siger det, så kommer der sådan en, altså, det der musik, hvor det siger... Jeg har en kniv, og jeg er bare for at bruge den. Stik, motherfucker. I say stik, au. Stik. Vi skal faktisk ovenpå, guys. Skal vi
ovenpå. Skal vi op på den eller hvad? Nej, der er en åbning på den anden side her. Kan jeg se. Der kan vi ikke komme ind. Ja, altså der er en åbning på den anden side, som vi skal løbe rundt om. Jeg ved, er det her en safe zone? Altså lige prøve at tjekke det ud. Jeg sige. Der er ikke noget på kortet. Så jamen, jeg tror, det er det der repair halløjse der. Altså det der med, at man kan... Du bruger et stykke scrap metal for at repair. Ja, okay. Altså den her, jeg kan se, den her kniv, den kan jeg reparere 4 gange, i stedet for kun... Jamen min hammer kan repareres 5 gange. Den er orange, sådan. Ja, så vi kan komme op her, dreng. Per våben. Oh, blomster. Eller kan du plukke blomster? Jeg kan plukke blomster. Ja, om det er høbeløsen, tror jeg nok, eller sådan noget. Nej. Der er nogen derhenne, der man kan købe. Åh, oh, det er craft item her, det kan jeg se. Og toxic. Kommer I op på motorvejen? Ja, yeah, man kan lave sådan et eller andet poison. Hey, der er en, der skal reddes dernede. Kraftedme. Okay, nu gør jeg noget, som jeg ikke burde gøre. I hopper ikke ud over, men. Jeg har gik jeg længere tilbage. Hvis der er en zombie, så er det vist noget med, at du kan lande, så du lander blødere. Hey, jeg mister ikke liv. Ha! Det gør jeg meget. Thank you. Ja, jeg tror, det er fordi, jeg landede på hegnet. Du kunne bruge... Og ja, han gav os... Han gav mig 109. Tak nok. Han gav mig en mod. Sejt. Jeg tror lige, jeg hopper ned, så. 95. Jeg har svaret noget. Jeg stod bare... Jeg gider ikke hjælpe nogen, hvis man er for noget ud af det. Nå, fik jeg noget ud af det, ikke? Det godt komme. Nej, kom tilbage! Jeg nåede ikke at tage noget. Han... Vi lærer det. Han kravler seriøst igennem røret for mig. Altså, han har ikke engang åbnet den for mig. Nå, fedt nok. Sådan er det. Kom, mig. Jeg har fundet den ene bygning, vi skal noget med. Hvordan er det? Ja, sikkert. Kickstern. Den her vej, kan vi ikke komme ind? Prøv at se den anden side. Politibetjent! Goddag til dig, herre. Brug noget at bruge det der, yes, sådan der også. I er meget hurtigt fremme, drenge. Nå, oh, undskyld. Yes, lad os være for de andre her. Nu ved du, hvad jeg havde det, Morten. Nogen, der åbner døren. Jeppe, gør du? Det gør jeg. Og det er lockpicken? Okay, fair nok. We are covering you. Det virker ikke, jeg kan ikke sparke døren ind. Eller Jeppe ind. Brug mig! Boing, boing, boing! Oh nej! Ej, det er dejligt. Okay, hvem finder filmen? Hvem holder? Jeg har den. Altså, wow, altså okay. Jeg så bare den her alarm herovre, så gik jeg hen mod den, og så begyndte den at bare bibe. Jeg tror, luk døren, luk døren. Okay. Ah, faktisk gennem vinduet her. Sejt nok. Men lad os smadre ham. Nå, der er ikke af på det. Han fik ind i det der. Åh, oh, shit! As! Det er mig. Hvad? Ham der, han er ikke fair. Han siger... Pas nu! Åh, det siger fucking... Goddag til alle zombier. Har I fundet tingene? Ja, vi har fundet tingene. Vi skal videre mod den næste bygning. Hop på bilen nede. Jeg har slet ikke at registrere, at de har fundet de der ting der, så vi er videre. Vi er også fire. Det er lidt svært. Op her. Panik. Hvor kommer vi ind? Nogen der tjekker det? Ah, for helvede. Jeg skal lige på midtkæft. Skal jeg højere op? 3 sekunder. Jeg er nede her sammen med dig også, og... Åh, oh, shit. Jeg skal reparere mit armor. Eller mit våben. Hvad er det? Mit armor. Ja. Jeg har armor på det her i ekstra her. Bag dig. Åh, oh, shit. Men han ligger bare og svømmer imellem os, altså. Jeg glemte, at jeg ikke har mere stamina på, så jeg kunne ikke hoppe og sparke. Smart. Her, dreng. Nå, har du fundet en gang? Skide godt, Ras. I am strong! Oh. Oh, shit! Spotted! Du skal ned over. Ja. Jeg er død. Jeg tager lige penge for kasseapparatet, ikke? Bare kom lidt ekstra! Jo, jeg også. Lad os se. Nå, det må være i den her. Der er vist masser af loot her. Hey, der er kaffe. Haps. Der er alkohol. Den er jo lige der oppe på hylden. Sørg for at tage kaffe med. Det er like $100 per styk. Var det? Ja. Jo, 50 dollars for cigaretter. Jeg skal tage alt loot 50 med. 50 for cigaretter og 100 for kaffe. Jo, det er shit, din spil. Du sagde tage alt kaffen med. Jeg sørger for at tage alt kaffen med, siger jeg. Morgan, ja, og er der mere kaffe? Hey, der er herhen også i den her kasse her. Jeg ved ikke, om I har det. Der var 4 hen i den ene kasse derhen i hjørnet herinde. Det er sgu da rigtigt. Lækkert. Haps.
Which one? Oh, det er blevet en mangelvare. Ja, åbenbart. Men selvfølgelig det er også Zombie Apocalypse. Hvem vil ikke have en god kop kaffe? Need to stay awake. Altså, jeg ved, at speak to work. Jeg vil fandme ikke betale $100 for det alligevel. Det kunne godt være, ah. Hey, der er åben herinde. Skal jeg vide, om der er noget herinde? Der er en kasse. Det skal godt loot. Med plastik. Og gæsepind. Og man kan åbne trunks. Jeg har en lockpok, der er hard for at åbne. Der er sukker og sådan noget i en af trunksene. Eller, jeg tror, det var sukker. Jeg har åbnet en af skabene her. Det var hard. Jeg håber, der er noget godt i. Åh, der er mad. Er der mad i? Jeg fik lidt zombieblod i år på øjet. Der var jukebox eller sådan et eller andet, og king. Jeg fik cosmetics. Fanden. En templar. Hvad fanden var det, jeg fik? Hvad står der? You have... Jeg har fundet... Ja, det er en weapon upgrade. Det er en king. Sejt. Nå ja, resten, det var også... Det var det, der sad lidt under mig, når man gik ind på inventoryet og så kiggede. Så hvis du kigger på våben, så står der jo upgrade sådan 0 ud af 3. Og så kan du så proppe sådan en socket ind. Ja. Det er også det. Du kan putte et mod ind, og så kan du så også koste, altså combine våbnet. Altså med et eller andet, ikke? Ja. Jeg sætter den der. Jeg fik sådan en king, hedder den. Den gør sådan, at den får 2 mere, 11 mere damage, og... Og... Oi. Jeg har slet ikke fået nogen våben upgrades. Jeg fik også en jukebox, eller en jailbox, eller et eller andet, hvad fanden det skal fået, sige. Jeg har fået mere durability, og 2 mere gain. Husk at tjekke ovenpå. Med den her templar, jeg fik sådan, det var en blå mod. Kan jeg se. Den er snart done for it. Vi skal tilbage sammen med Torsten der, skal vi ikke? Jo. Og alkohol, mere alkohol. Man kan aldrig få for nok alkohol. Ja, alkohol, det er både molotovs og medkits, hvis jeg forstår. Ja, er det ikke? Det må det være. Electronics? Vel, det giver sense. Det lignede altså også lige. Der er faktisk... Nej, det var bare electronics. Åh, nej. Guys? Hjælp! Hvor er du henne, Ross? Jeg fik en. Hey, Ross, drengen, prøv lige at komme herind. Jeg synes, jeg så et barn. What? Jamen hernede. Der er også en seng. Nej, der er overlevende hernede. What? Nede siger jeg. Hvor henne? Nede er hendes. Safe zone. Det er en safe zone, ja. Okay, fair nok. Jamen, der er en lille abe. Hvordan overlever I natten, skulle jeg til at sige? Kan vi komme herind? Nej, det kan vi ikke. Klokken er stadigvæk 19.30, genialt nok alligevel. Nå, ja, der er en statue. Der er en statue, ja. Okay, jeg synes, det er lidt nederen, at tiden ikke går faktisk, når vi laver noget andet. En main mission. Ja, det virker som om, at tiden står stille, faktisk. Ja, men den siger 19.30 på ens uger stadig. Ja, måske skulle noget... Nej, prøv at vand. Jeg lader mig til noget. Yes. Wow. Okay, prøv at trykke escape. Så op til højre, ikke? Så står der... Progress further in story for zombie invasion. Det betyder nok, at når vi kommer længere ind i spillet, så begynder tiden at gå og sådan noget. Lige nu der er vi bare locked, ligesom det der med co-op. Ja, lige præcis. Altså det kunne jeg forestille mig, det ville være en mærkelig frekvens at lave alt det her hul om højre om natten. Den er så pisse farlig, og så gør så tiden den. Okay, guys, jeg har en idé. Gå til venstre, ind bag muren og den vej, for der er mange zombier på selve vejen. Der står bare... Altså, der står bare Zombie Invasion anytime, men så nedenunder vores navn, der står der det der andet noget. Yes, præcis. Og jeg tror, vi bare skal ligge ind i historien for ligesom at... Yes. Ja, fordi det kan vi lige så godt sige til seerne, vi har sat det op sådan til der Zombie Invasion hele tiden. Ikke bare om natten, men hele tiden. Altså, det kan komme når som helst. Ja, altså, ikke at der kører en konstant Zombie Invasion, men det kan bare komme når som helst. Og lige indtil nu, der er den største Zombie Invasion, vi har mødt, en runner i ny og det skal nok blive sjovt senere hen, tror jeg. Okay, tager vi igennem tunnelen igen? Det gik da fint sidste gang. Hvad med det her? Nå, det er et safe house. Det er det safe house, har vi unlocket. Hvem er så løbet for os? Når jeg tror, vi skal vente... Nå, okay, jeg er altid med her. Jeg tror, vi skal vente. Til the night. Nå, det var derfor, jeg havde lys på der, da du spurgte mig, Rasmus, hvorfor jeg havde lys på. Åh, hvad skete der med ild her på den anden side? Det ved jeg ikke. Der var nogen, der flyttede noget af. Shit! Hey, hvad fandt du, Jeppe? Du har fundet et eller andet? Ja, ved jeg ikke. Luk døren. Kan jeg lukke døren? Det kan jeg. Hey, der er en kasse ind! Batteries. Blade. Blade. Electronics? Alt hvad vi kan bruge godt. Endnu en blade. Dodge tape. Gaffe tape. Det er meget sjovt at høre, hvad I får, når jeg bare får sådan... Jeg fik sådan noget rensevæske eller sådan noget, tror jeg. Du har ikke set mig. Du har set mig! Væk! Jeg kan høre en, der skriger. Let me get a fucking away from here.
Jeg skal hoppe på den der boost. Jeg tror min stamina er lige ved at løbe ud eller sådan et eller andet. Jeg hoppede bare over hegnet herinde. Det kunne være fedt, hvis man kunne lave sådan noget sidelæns løb, ikke? Okay, var det dig, Jeppe? Jeg så, der lavede det der. Ja. Faktisk så vildt. Sådan noget sidelæns løb op ad vægge og sådan noget, så hen. Åh, så bliver der måske også lige lidt for Matrix over det. Hold ben! Det kunne måske være, at det kommer senere. Altså, hvad fanden? Ikke? Altså. Det kunne være også grinende. Så du skal under gag i. Jo mere hvordan er det, der er medkits? Er det bare en under blueprints? Det er alcohol og gaze. Nej, men altså, det er bare sådan, er det en under blueprints, man laver? Ja, det er en under blueprints, du laver mere. Jeg vil sgu også gerne lave et medkit. Jeg tror, jeg har mange egentlig. Jeg skal lige kigge. Der står, men det er også både, det er både biler, okay. Det er både biler og alt sådan noget, man kan hoppe på, som der mennesker ens damage af fald. Og det er alt med sådan bøjeligt materiale i går, så. Ja. For jeg hoppede ned på et hegn, og der flækkede hegnet, som jeg sagde, okay. Here's your movie and your chocolates. Wait till mom see this. Oh, Gazi wins again. Hooray for Gazi! Hooray! Right. Here then, I'll just let myself in through the roof. Hvorfor kunne han ikke bare gjort det i første omgang? Hvordan kommer vi op? Der er ikke noget her. Kan vi ikke bare hoppe op ad muren? Nej! Klatre i... Nej, det kan vi ikke. Kan man ikke? The bridge, guys. Prøv at se, hvad jeg laver. Wee! Fint nok. Brun. Nej, det tror jeg ikke engang. Jeg tror, at Ras har fat i noget derhen faktisk. Det ligner sådan nogle sten, der så... Sådan til man kan komme op. Nå ja, under brun, ja. Ja. Yes, så... præcis. Der er nemlig også nogle pipes, der løber langs, nemlig, kan jeg se. Okay. Det var farligt. Okay, kan man hoppe over eller kravle? Man kan godt hoppe over, men den er sgu ikke særlig behagelig. Nej, det var det ikke! Har du det godt dernede, Peter? Nej, egentlig ikke. Og så er det krabbegang herinde. Og så gør vi bare herfra, der springer vi! Hvad hvis du så ikke var nået langt nu, så havde krigen lidt? Så havde jeg bare sagt, fuck det af. Men er det bare hop her? Nej, det tror jeg ikke. Op ad røret, sagde jeg, hørte jeg ret sige. Skal jeg krabbe i gang? Vent, hvor langt er jeg nu? Er jeg halvvejs? Længere vang. Længere. Fuck det! Jeg kunne. Det var heldigt nok. Jeg tror bare, jeg tager den safe, ikke? Bare Jeppe, det bare skal blære sig. Det er det der med de der unge drenge nu til dags. Nej, du er også stadigvæk en ung dreng. Nej, jeg er blevet 20. Jeg er en mand nu. Oh my god, fuck dig! Det blev stadig på. Det er syg. Og det værste var, så vi havde hørt det. Men de kan jo selvfølgelig ikke komme ind. De kan ikke komme ind, nej. Hvem er der sparker til mig? Jeg kan bare se skygger, bare sådan... Hvor langt? Hvor er morgenen? Working on it. Og vi bliver lige nødt til at vente indtil morgen kommer. Vi kan søges lige 10 XP for at hoppe herop. Det gør jeg. Du får søges 10 XP for at hoppe. Åh, fint nok, ja. Heavy boosting. Nej, nu får jeg ikke mere. Jo, du skal bund. Du skal sørge for, at du sådan rammer kanten. Sådan, så han laver så, den. Ja, så får jeg. Ja, yes. Og Barbarian Durability. Opgraderer igen. Great. Skal det så Leap of Fate her eller hvad? Nej, du skal tage røret. Der er et rør. Kig op til venstre. Og så bare derhenad. Vi skal nok sige, når du er der. Vi kan se det herfra. Han kan også bare holde op, og så kan han, altså sådan, og så kigge. Det er en fed farve. Mm-hmm. Dejlig farve, man kan se. Og det er også fedt, når man kan se det endda. Så skal du gå på de der rør der. Så tror jeg, du tager den, og så kan du bare hoppe ned. Wow, okay, du kan ikke holde det bund. Nej, du kan jo se den recharge, eller den falder ned. Åh, det er slet. Sådan der, kom her. Der var en lem her. Du kan selv være lem. Nej, tosser. Ja, der er med det samme. Var det en kiste? Det var det. Absen, en energy bar. En energy bar. Han har en side quest. Ser det ud til. Han har en vaskemaskine. The movie Yes. What hvorfor man ikke sidde sammen med dig? Is mama happy? Nå, jo. Mama's real happy.
Guzzy got her chocolates and a movie. Well, then I'm gonna take some medicine to help my friend. Well, okay. Oh, Mama stopped getting seizures when her head turned into a pumpkin. They're on the table. Yeah, thanks, Guzzy. Guzzy make everybody happy. Han er en glad lille dreng. Han er det forfærdeligt. Nå, der er medicine her, der er faktisk ret mange, men det. Hvor er de? Hvorfor? Hey, der er en note her, hvis I vil have den. Note inde på bordet, hans skrivebord ved computeren, der ligger en note. Er det ved, man sidder her og spiller Counter-Strike og sådan noget. Hvad fanden er det for Charlie og Chocolate? Charlie. Hvor fanden sagde de, når man sviger? Er det det? Nej, ikke, men jeg har taget det, det var til missionen. Hey, kemikal. Rigtigt. Har I taget alle medicinen der? Ja, jeg tror, vi skal ud den samme vej, vi kom ind. Nå, men skal vi så tage tilbage til safehouset, og så aflevere den, og så klare main story, fordi den anden er bare... Skal vi ikke bare klare sidequest? Jo, jo, men den ene sidequest er, at vi skal finde en gun. Altså, skal vi ikke finde et vist sted? Nej, den siger bare, find en pistol. Jamen, det er ham der gunslinger, han sagde, vi skulle access et eller andet sted. Jamen, den viser det ikke på kortet. Access hos. Den viser det ikke på kortet. Du er tvin. Løber. Der kommer en løber. Oj, ham der, han kastede et bat. Ja, trækken! Lige blændet! Gud vil ikke have dig. Oh, yeah. Er den bare ikke døde, eller hvad? Nej, yes! Oh god! Nu er han død! 700! Hvad? Det var ham den store, vi sævede her. Han gav 700. Nå, nej, han gav mig cigaretter, så det var sådan en rimelig nød. Han gav mig 700 XP. Nå, 700 XP, hold da. Jeg ved, om alle får XP for zombierne der. Hey, to sekunder, jeg har lige fået en... Altså, jeg fik 8. Jeg fik 8, da den døde. Jeg fik 87. Det var nok, fordi du slog den ihjel, så man får sådan en smule, men... Okay, så må vi jo bare lige disponere zombierne der. Tror jeg ikke. Nå? Damage growth, altså hvad... Hvad man laver, får man... Ja. Nå, skal vi løbe vi, igennem? Ja, vi skal lige... Men vi mangler Ras. Ras, kom så. 3 sekunder, jeg er lige hurtigt i gang med at... Okay, ikke... Jeg går ind og tjekker bussen. Nej, en bamse! Jeg har fundet din bamse, Peter. Nå, sjovt nok. Jeg er inde i bussen. Kommer du, Ras? Ja. Jeg havde det bare lige så godt. Holy crap! Wee! Jeg vil gerne ud af bussen, eller over bussen. Det kan jeg godt følge dig i. Hvorfor får jeg ikke komme op? Prøv at huske at holde space i bunden, og ikke bare spamme den. Det kommer jo an på, om man skal Vi skal et eller andet herhen. Nej, der er en sælger! Ej, han sælger blot. Han sælger blå items. Det er bare sådan en... midlertidig sælger. Salesman, er det? What? Hvad er det, jeg kom op til? Ja, det ved jeg heller ikke. Au, jeg gik i det. Ikke stå i det, ikke stå i det. Wow. Han er længere oppe endnu. Min den, get back. Oh shit. Du er død. Er han stadigvæk? Han er bare ikke færdig. Skrids! Åh, oh, man. Kommer der en ny runner. Og det var I ligeglad med. Jeg blev bare efterladt på den, eller hvad? Nej, jeg var i gang. Den der Junilukeboy, eller tænkte jeg også, den der kan jeg sælge for 500 til ham herovre. Hey friend, over here. Sådan der. Mit game, det følte lige for at være sådan totalt... ja, 1 FPS i sekundet. Hvad for en kniv? Jeg købte en kniv. Oh. Det måtte jeg simpelthen gøre. Great. Fedt. Eller har du købt den der i Squeezy, det er short knife? Yes. Hvor er jeg valgt? Hvad kan man sælge? Police baton, tænkte jeg. Jeg har lige åbnet kisten, som der også var. Yep. Jeg kan lave et shock på den. Det ved jeg ikke, om det var en god idé, men... Jeg har 14 gange kaffe. Det er bare at sælge. Jeg mangler et power cable, så kan jeg lave et våben.
Prøv at komme mig ned her. Cigarettes. Au, men sørg for at lande et andet sted, så du skal ikke bare hoppe lige ud over. Og hvad var der i den der? Jeg fik sådan et halvt boost. Hey, har I set min kniv? Den ligger dernede på jorden, Jeppe. Åh, oh, tak. Hvad siger min kniv, Jeppe? Fedt. Nå, det er Morten deroppe. Åh, oh, ja, det er lidt løgn. Nå, wow. Okay, den får min kniv til at se lidt svanse ud. Har jeg sad den på? Nej, giv mig lige 3 sekunder. Den kostede 1.200 op hos ham, og så kunne jeg gøre sådan til at sætte stød på den, så det gjorde jeg. Hvor fanden er den kniv? Nå, det er fordi, hun har blueprints. Der, så jeg. Okay, der er ild i din eller hvad? Er det en blowtorch, yes, der sidder på siden af den? Yes. Så er der en chance for, at der går ild i dem eller sådan noget? Ja, et eller andet vel. Et eller andet vel? Et eller andet, der brænder. Au, au. Hop af mig. Oh my god! Au. Requested item. Betyder det så, at han vil betale? Det er klokken er stadigvæk 19.30. Det gør det faktisk. Wow, jeg kan slå hurtigt med den. Rest på lige at se. Jamen, det kan man også med den her. Så bare... Og så når man ikke har mere energi, så er den bare pølge. Åh, oh, nej. Ikke sådan en der. Dræbte du den seriøst bare lige sådan. Okay, sådan en kniv der med hammer. Det... Okay, hun er ikke død. Var hun ikke død? Nix. Så skal også, jeg køber mig en kniv. Nu døde hun. Okay. Ja, Kelly. Jeg så, at jeg fik 175 XP for hende. Hvordan fanden kan der flue om en så hurtigt? Bare rolig, Peter. Jeg healer dig. Nå, tak. Værsgo. Så fik jeg lige 100 i reputation eller fame, eller hvad man vil kalde det. Nå, sejt. Så burde vi næsten heal hinanden. Kom så, dreng. Så er der masse healing-tid. Nå, hvor, lad os komme hjem, dreng. Hun har ikke nogen arm, hende her. Kult med dig. Nå, okay, du er ikke skadet nok, åbenbart, Morten. Så jeg kan heal dig. Jeg er stun, bitch. Det kan jo kun 3 slag i hovedet. Ja, er det ikke bare på vej tilbage? Jeg stiger i level 2 sekunder. Kan det her på. Ja, jeg skal også blive level. Power... Det der stød, det er da godt nok irriterende. Undskyld, det er mig. Men hvis alligevel... Nej, men altså... Personen korrekt, det er sgu ikke din fejl, at du bruger en våben, der bliver rakt ned i spillet. Det er bare, du... Altså, du får stød af at loote. Stå i det. Nå, men så må vi vente på det, hold op. Nå, lad os løbe tilbage. Gå, dreng. Ja, du skal bare blive ved med at bruge det. Det er bare... Ja, man skal bare lade være med at loote imens. Ja. Oh shit! Au! Kom, vi bare 2 mennesker og prøver på at sparke dem. Okay, kom, drengen, løb! Kom væk derfra, vi skal hjem af. Ja. Ja, det skal vi. Vi har været ude længe. Nej! Great, man! Det er så flot. Oh. Nu må du gerne lige klatre ordentligt op. Hey, hvem kom ud her? What the f***? Jeg reparerer lige min våben. Den kan jeg reparere 4 gange, eller nu kan jeg reparere den. Der er snejlede. Der ligger en safe house herinde. Hey, der er safe house. Lad os lige secure det. Lad os tage den, ja. Hey, safe? Ej, det tror jeg ikke, lille Ben. Ikke lige PT, nej. Jeg hjælper Morten, han har vist problemer herude. Nej. Jeg tror, jeg har styr på dem her. Ikke så meget. Okay, nu har jeg. Ah, kraftedme bliver jeg lige. Hjælp! Au, drengen! Jeg er virkelig down! Kom væk! Oh shit! Jeg er nødt til lige at lave nogle medkits. Der er sådan en stor fætter derude. Han er stunned! Wow! Fuck, jeg fik en over 500. Der er en mere! En mere! Der er 2! Wow, hvad fuck? Ah, vi skal lukke dørene. Kom indenfor, lad os få secure det her. Jeg fik lukket døren. Sådan der, vi har fået det som safe zone nu. Safe zone er unlocked. Og så kommer Morten udenfor. Jeg står og slår som den store der. Hvad gør du? Jeg spørger, jeg har smidt sådan nogle firecrackers lige ved sådan en af de der... beholder der, gasbeholder. Det er ikke til at gøre meget. Bedre?
Ja, han døde. Jeg har bare spanet med 15 throwing knives, altså. Okay, kan vi ikke godt til at komme hjem af nu? Vi har været alt for langt ude. Sidste mand hjemme er en kod kylling. Okay, fint nok. Jeg vil godt lige have lootet op der. Han gav mig kun 135. Så... Ja, problemet er bare, jeg, altså jeg har stået med et hav og står lige alene. Jeg skal også snart prøve noget nighttime, tænker jeg. Ja, det er når det bliver nat jo. Ja, altså det kan jo ikke rigtig gøre noget ved. Klokken er stadigvæk 19.30 på mit ur. Hvordan, jeg måtte lige nogle snydekoder ind. 3 sekunder. Det findes ikke bare ordentligt, folkens. Åh, oh, jeg laver den nu. Det kan jeg nemlig. Au! Det kan jeg jo ikke! Nighttime. Jeg prøver at skrive det. Jeppe har left the session. Okay, mange tak. Hvad skete der? Jeppe. Det ved jeg ikke. Nu er ikke noget. Nu er din karakter ikke gemt. Nu skal du lave alle de her quests om, Jeppe. Ja. Det er jo sådan lidt lige meget, hvis jeg er sammen med jer. Nej. Jo. Du får ikke lov til at være sammen med os. Er du kommet ind igen, Jeppe, egentlig? Ja, jeg er inde. Okay, fint nok. Lad os komme med elevatoren. Og så tænker jeg, så afleverer vi medicin der, og så smutter vi... Ja, så, eller så smutter vi... Hvad snakker om? Så er det den her episode. Den er også blevet lidt længere end de andre. Jeg tror ikke lige så hyggeligt. Ja. Ja, men det er fandme vanvittigt at vide, hvor hurtigt tiden egentlig går, ikke? Oh. Time flies like a shooting star. You know how I feel. Nå, vi skulle aflevere det til hende, og hun er... nedenunder. Jeg sidder også på sådan... Ja, hun er her. Right, I've got your anti-seizure medicine. Thanks. Oh, how'd things go with Gazi? Well, he may be challenged, but he's very good at getting what he wants. Did you meet his mom? Yeah, she seemed happy. If mama ain't happy, ain't nobody happy. Speaking of which, Brecken asked me to pass this on to you, with his thanks. Hvad var det? En... Champion? World champion? Champion! Champion! Sign up! Okay! Weapon upgrade. Og weapon upgrade, ja. Kan jeg upgrade mit våben så på den her, jeg allerede har her? Det vil lige være, jeg kan. Så kan den skade 2 mere. Jeg kan godt lide. Jeg står og kigger ind i Peters ansigt, og Morten og resten, de står også bare og stiger ind i en anden, som de skal tage op i en boksekamp. Nå, men ved I hvad? Det var altså også slut på denne episode, Rød Grød, og tusind tak, fordi I så med. Håber, I kunne lide den. Og hvis I kunne lide den, så må I meget gerne give videoen en like. Og ja, hvis I ikke allerede har subscribet til Rød Grød med Flodgamers, og kunne tænke jer at se mere af, hvad det er, vi laver, og blive en Rød Grød, så subscribe! Hej, hej, Rød Grød! Yeah. Ses. Bye.